og legetøj. Velkommen til legepladsen. Yeah. Ja. Og vi begynder legepladsen. Kan du filme de arbejdsmænd grave nogle huller? Vi har nogle arbejdsmænd her, og de graver nogle huller. Ja. Hvad laver I, arbejdsmænd? Ja, jeg hedder Janus, og jeg er ved at udbygge den her legeplads, I kommer til at se her. Og jeg er en gule hjelm. Hvad hedder du? Jeg hedder Mathias, og jeg laver også den her legeplads. Vi skal lige prøve at banke på de her... hvad hedder det? Banke? Banke, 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 banke! Det er vores arbejde. Vi skal gøre det mindre. Kan du gøre det? Vis, hvordan man gør. Fald ned. Vi skal videre på den eksisterende legeplads, der allerede er lavet. Der er vi allerede nogle børn ude, og Jovan også bliver ude at lege. Sammen med... med en lille pige. Er det Sofia? Det er politibil. Ja. Hej, kommissær. Ja. Hvad laver du? Ja, jeg holder øje med, om børnene opfører sig ordentligt. De må ikke slå hinanden eller sparke hinanden. Så kommer jeg. Ja. Og det holder jeg øje med, fordi jeg er politiet. Okay. Han skal blive brændt. Ja, hvis der kommer ildbrand, så slukker jeg. Ja, jeg slukker det. Det er godt, Yvonne. Okay, så skal vi herned, ikke? Okay. Kan han drikker kakao? Ja, og de har en kakaomaskine på legepladsen her. Ind her, så trykker vi. Kan du trykke på knappen, Jack, ind i midten, så jeg kan få kakao? Tryk. Tak skal du have, Jack. Så drikker drengen noget kakao. En legeplads med kakaomaskinen, sådan skal det være. Ja. Og jeg hedder Sofia, og når jeg har leget lidt, så kan jeg komme over og børste tænder. Det har de også over på legepladsen. Nej, ikke nogen tog. Så børste vi tænder herovre. Børste tænder. Mm, ja. Op med munden. Men Sofia, vil du vise os resten af legepladsen, skal jeg nok. Ræk. Så kan man her kravle ind her, op her og op her. Og så kan man kravle op her. Brandmand Sam, okay. Hej, Brandmand Sam, hej. Nå, vi skal lige op til Sofia, der kan... Ja, det er en kravlestativ her. Og så kan den slæske her. Hej, Spider-Man. Hej. Er du også på legepladsen? Hej. Ja, det er sjovt, fordi der kan jeg lige øve mig. Au, der er en kaktus! Au, der er en kaktus der på legepladsen! Det gør ondt, det kaktus og ild! Au! Jeg må ikke røre ilden. Au! Hun rører i! Okay, og så den her, den kan dreje rundt. Er vi klar til Sofia til at dreje rundt? Wee! Wee! Gule Gris, eller Gustav Gris. Jeg ikke havde en baby. Jeg er lidt forvirret. Jeg er så international, at jeg har flere navne, ja. Men jeg er en lille gris. Jeg spiser noget der. Du må ikke spise vores materialer, vi har bygget legepladsen. Ja. Og jeg drejer også rundt her. Og vi skal lige bygge den her igen her. Sådan. Ja. Drej rundt. Nu kommer ham. Nu kommer han i min motorcykle. Ja, jeg kan også godt lide at være herude på legepladsen. Og jeg giver en tur på min scooter. Scooter! Mm. Mamma, ikke køre på den.
op igen. Ja. Ja. Så får man mere balance. Mm. Man får mere balance. Skal vi lige fjerne det her ild, der er på kaktusen? Ja, det kan vi godt. Vi fjerner lige den. Han er væk med den, væk med den. Sådan der, ja. Sådan der. Uha. Men han skal være oppe i brandbilen. Op på brandbilen igen, ja. Hvis der kommer mere ild. Du skal finde en ambulance. Ja. Så. Kan vi få noget mudderbad her? Grisen her. Mudderbad? Ja, vi har en mudderbad-knap her, en af knapperne. Det er den røde knap, så skal vi til at trykke på den. Så trykker jeg på den røde knap. Ah, der kommer mudderbad! Ah! Svømme i mudderbadet. I mudderbadet. Jeg er en beskidt gris. Ej, men nu skal vi altså tørre dig, gris. Ja, du kan ikke være, du kan ikke lege mere af det her mudder her. Uha, uha. Som sagt er jeg Spiderman. Nu skal jeg vise, hvordan man slynger sig fra sted til sted her. Nu kommer en edderkop her. Okay, vi skal lave et superhop, og så skal vi tælle til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du er så god, Spiderman. Ja, jeg er god. Jeg skal lige være det. Jeg er en joker, og hvad hedder det? Jeg hedder joker, fordi jeg kommer med vitser hele tiden. Ja, ikke? Du er nu væk, kat. Joker skal fortælle vits. Nu skal du høre her. Ja. Så jeg har en joke her. Hvad får man, hvis man presser et barn? Nu tager vi et eksempel her. Ned i en legeplads, hvis man presser dem hårdt nok ned sådan her. Så får du syltetøj. Ja! Yeah! Det er en god joke. Se, vi skal finde ambulance. Nej, det var ikke en god joke. Min joke er ikke blevet så god her, jeg er blevet gammel. Vi skal finde ambulance. Ja, jeg holder lige øje med, om der er nogen, der er kommet til skade. Er du okay, lille mand? Du bliver presset ned her af jokeren. Ja, jeg skal lige have lidt plaster på her. Så er det plaster på her. Au! Jeg faldt ned igen. Kom op igen. Og Joker, han er syg, Joker! Han er syg. Han er syg her! Ja, okay. Jeg skal lige sige, aah! Jeg skal lige sige på tænderne, der er ikke nogen tandskade. Det var også kun en joke, ham der jokeren kom med, så der er ikke sket noget. Men du kan bare gå ud og lege igen, Benjamin. Ja, okay, Benjamin. Og du må også godt lige børste tænder på vejen. Ah, børste tænder. Så kan vi kravle op her. Et nyt kravestativ, de har her. Kan du se? Jeg tager også lige noget vand her. Vand, ja. På legepladsen, så kan vi kravle op her. Det er godt, Benjamin. Du er god til at kravle. Bæsse! Du er meget adræt. Han er syg, ja. Yeah. Jeg er gammel ham, jokeren. Puh, så kan jeg ikke mere. Jeg sætter mig ned her. Sådan her. Det er han syg, joker! Han er syg! Og vi har også en ridder her. Hej, ridder. Hvad laver du her? Jo, jeg leger også på... jeg er sådan lidt barnlig-agtig, ikke? Jeg kan godt lide at bygge Lego-klodser. Eller klodser. Det hele taget. Oven på hinanden. Gå nu væk, kat! Der må ikke være nogen katte her på legepladsen mere. Vi gider ikke have nogen katte. I generer. Sådan der. Gå nu væk, kat. Vi bygger her, ikke på legepladsen. Ja. Nej, der er det robokage. Ja. Så prøver vi at se, om vi kan bygge noget her. Bygge. Kaffemaskinen falder ned. Er kaffemaskinen falder ned? Ja. Ja, en kakaomaskine, og så er der også en mudder. Ja. Det kommer op igen. Ja, ja.
Vi skal lige se rutsjebanen. Er vi klar? Er vi klar, Benjamin? Benjamin, prøv lige at se her. Benny? Ja, okay. Så viser vi lige, hvordan vi rutsjer herovre. Så kravler vi op her. Kravler op her. Og rutsjer op. Whee! Yeah! Oh, what's it, Harry? Nej, kan du ikke, Kat. Var det det for i dag? Hvad vil du sige, Jack, til sidst? Farvel. Vi ses, ikke? Ses. Ja, hej hej.